det står alene. Det er nemt, når I alle sammen healer den ene jo. Og lave noget? Jeg har taget boss igen. På kicksang. Husk lige et kick. Tårn, når du kan. Vil du se klok med? Og stå stille med boss. Så vil jeg sukke Jeg over. skal stå helt inde i midten, hvis I ikke skal. God den der. Begynd at tage den. Bramble kommer mod range. Pas på Og range. tårn igen, eller charge igen. Pas på range. Du, tag boss, tag boss, tag boss. Gift. Hey, Rainbow. Bramble op. Bare hold ham her. Sukke orbs. Break. Swap break. Yes, bare ud. Så vil jeg sukke orbs her. Der er stack. Rallying cry in A. Gennem jer. Ny atser. Dræb dem, så får de ikke caster. Og så lige får vi sukker de orbs her. Hey. Bossen, bag bossen. Ud og hugge lava. Risen. Hugge lava her. I don't know that. I don't know. 2. Den er lige med den. Bramble stormer med spawning ind. Ikke klar. Så får I stadig hugge lava. Glem TD. Glem TD. Glem mod boss. Jeg kan ikke komme meget med ud. Nej, det er fint. Der er også i midten her. Og jeg har masser af gear. Brambler. Hero bow. Så får I sukker orbs. Sukker orbs her. Tag mod til kanten her, så han ikke charger til 4 rum. Nej, det er min fight også. Det er fint. Gem jer efter. Det er fint, Bramble clear alligevel, så vi må Ja, der så kom- næste... Gem jer. Og så husk, næste sæt ads, vi nuker adsene, så healer skal heal dem, og så ignorerer vi Rainbow og healing. Der er mærke til, at han kun sportede fire helt ud ved den anden fire. Der var ikke noget i starten, der var en sted. Det er Jamen, det er på grund af den her. Ja. Okay. Eller den cleared også. Ja, nye ads, nuke dem. Og så hugger vi væggen efter, vi hugger bare herude, hvor boss er. Nuke de her ads. Nuke dem, og så vil de ikke caster. Hug væggen nu, hug væggen. Og så knock dem her, når du kan. gå om TD igen. Og det bedste jeg gør, når I ikke står mere Ja, stærk. det er fint. Prøv at se, om vi kan nå at heal dem der. Kan vi drage grip eller noget? Og så ja, daggrips. I vugger grips på dem, der er værd. Kommer Root som fandme, vi skal til at starte den. Jeg har startet. Pas på med at bevæge boss for meget. Ja, ja. Soaks de her. Ny gruppe. Der er en ny, der Jeg skal have nummer 2. Jeg har startet, jeg skal have nummer 2. Kom. Jeg tager den. Karat, Kom på pas mig. på SHP, pas på Step. SHP. Pas på Jeg skal SHP. have en sprayer. Ja, vi er i gang. Ja. Bramble op. Ja. Bare ignorer Nå. Bramble. Det er nu er Bramble Nu er bare Bramble. for clear. Ja, 30 sekunder. Det er fint. Bare clear, og så facer vi snart. Ja. Så Soaks. Vi bevæger så bare her om 2. Vi skal Ja, følge Jeg med. har rest. Jeg har rest. Yes, ham. Og så stack. Han facer nu. Rallying cry in 3. Klar på CC's bagefter. Og jeg kan se, der kommer kontra nu. Eller dig start med bossen, okay? Det går Okay, jeg stiller mig foran. Husk en Jeg tager den bare egentlig. husk at have 15. Execute, så det er nok Ja. godt bra.
Jeg kalder dit tårn. Ja, gør Hvad det. Reggie, hvad for nogle har du? Har vi nogen Skold backup og CC's? purple. Skold og purple mangler. Jeg har purple. Og der er Soaks. 2. 1. Det mangler en på skold. Jeg har skod. Tårn efter det her cast. Tårn. Atle kommer her, klar til CC's. Og så bomber her om lidt. Bomber, hvis I får bomber, så går I modsat af boss, okay? Alle andre går ind under boss. Bomber modsat, ud med dem. Defensives her, og så soaks efter. Store defensives. Soaks. Soak. Gør det nu så, eller hvad? Ja. Okay. Jeg var blevet herude. Bare, du skal ind og leeche for folk. Så I kan Bomber have væk. bomber her, så hop ud i sidste Du skal sekund. blank væk. re-CC. Ja, re-CC. Og når du bliver fuldt HP, så bare gå væk fra dem igen, og så Frontal. tænk kommer du bare. Frontal. Re-CC. Og så er der tornado her med Bomber soak. også Det er nok immunity ude. soaks. Hvis I har immunity, så... Jeg har ikke immunity. Jamen, det er ikke alt, der har, men bare lige være klar Kan på se det. at tårn boss. Kan se at tårn boss. Der kommer overlaps her med immunity. Så bare lige prøv alle på at soak, alle på at soak. Health bar down. Nice. Ud med bomber, bare helt ud at dø med dem til start. Så bare dæk på os. Health pot alle sammen, health pot. Nice. Godt spillet, kan jeg sige. Sorry. Nice, boys. Tak, gutterne.